Hej og velkommen til Lav en ulækker mad. I dag så skal jeg lave en ulækker mad, som sagt. Og jeg kan bruge oksekødssalami, kyllingebryst, pepperoni, sandwichskinke, pålægschokolade, kyllingepølser og remoulade. Men jeg må jo kun bruge 4 ting. Så min ven her skal lige blande dem for mig, og så skal jeg lukke øjnene og vælge 4. Så. Remoulade. Ej, jeg siger det ikke. Så er der 4 ting. Remoulade, sandwichskinke, kyllingebryst og oksekøds salami. Så skal jeg lige have lavet mig en ulækker mad. Og det er som den sidste. Oksekøds salami, oksekøds salami, kyllingebryst. Og remoulade. Så skal vi se, hvordan sådan en gut smager. Smager det godt? Det er faktisk ret god. God miljøsmad. Husk nu. Oksekødssalami, sandwichskinke, kyllingebryst og remoulade. Vi ses næste uge. Hej! Denne uge skal vi lave en ulækker mad. Men jeg må kun bruge 4 ting. Jeg har hotdog ketchup, chokolade, oksekødssalami, kyllingebryst, remoulade og pepperoni. Nå, min makker her og filmeren vil lige blande de her ting, så jeg kan se dem. Jeg ved, hvor de er, og jeg lukker mine øjne. Bland. Så. Det er okay. Godt. Bland lige igen. Jeg så. Luk øjnene og kom. Godt. Ja, brød. Så må man vælge 5 ting. Det er brød, det er det ene. Det er ketchup. Prøv at mærke. Hvor mange ting har jeg egentlig valgt? Du har også 1, 2, 3. Godt så. Det vil sige, at jeg skal bruge oksekødssalami med kalkun, kyllingebryst, pepperoni og hotdog ketchup. Godt. Jeg starter med oksekødssalamien. Men der er lige oksekødssalami. Nå, ja, okay. Og så kalkun, bryst,
pepperoni. Også. Og ketchup. Siger jeg bare. Siger jeg bare. Så skal man smage sin ulækre mad, hva'? Nå, vores ven er lige ved at brække sig med. Vi ses næste uge.